det har været en stor ære at få lov til at være her og få lov til at hylde. Altså, det der med at være iværksætter og unge talenter og sådan noget, det er bare mega fedt. Jamen, jeg er simpelthen så glad. Altså, jeg er glad helt ned i maven. Og mærke den der fælles stolthed over, at vi repræsenterer bare et sted i Viborg, som er så suverænt godt. Det er fandme vildt, der må jeg sige. Det har jeg ikke regnet med på nogen måder. Det er et stærkt felt, at man er op imod, men jeg er vildt stolt af, og så være blevet indstillet, og så også ende med at så vinde prisen. Det er jo et dejligt skulderklap. Jeg er jo så heldig, at jeg har vundet en pris her før, og der var jeg ikke så gammel, som jeg er i dag, men jeg har husket på den mange gange, og jeg synes jo, det er fantastisk, at der er nogen i Viborg, der vil sætte lys på Viborgs erhvervsliv og fejre dem, fordi at, det skylder vi det. Og vinderen af årsprisen 2025 er Seniors Equipment. Det er jo en stor cadeau til hele virksomheden, det her. Jeg synes, det er helt fantastisk. Det er et rigtig, rigtig flot show. Og man kan se, at der er en stor opbakning fra hele Viborg Kommune. Så jeg synes, det er et fedt show at være med til. Vi kommer igen næste år, det er helt sikkert.